Hej med jer. Vi skal i gang med at lave en super nem og lækker ret. Vi skal have nogle ovnbagte kylling og overlov, nogle grøntsager, der er bagt i ovnen, og så laver vi sådan en lille hurtig let blandet salat med noget salatost og noget persille. Vi får fladbrød til. God lækker fladbrød. Jeg har taget sådan lidt nogle miniatyrer nogen her. Der er ikke rigtig regler om, hvordan og hvorledes det skal se ud. Man kan også tage nogle store, man kan måske endda bruge en pita, hvis man har lyst til det. Det vi skal bruge er gulerødder. Dem skal vi have skrællet. Rød peber. Lidt løg. Vi skal også bruge en smule broccoli. Gode fibre. Masser af fylde i, det vil sige, at man bliver dejligt mæt af at spise det her broccoli. Dine kulhydrater kommer herfra. En lille smule herfra, men der har du også nogle gode sunde vitaminer. Vores proteinkilde er som sagt det her kyllingoverlår. Jeg har valgt at beholde skindet på, så får vi lidt ekstra fedt også, men så får vi især den gode smag. Lad os komme i gang. Vi starter med at forberede vores grøntsager. Det vil sige vores gulerødder, dem får vi skrællet. Bum, færdig med den. Vi har en bageplade klar med noget bagepapir på til vores grøntsager, der skal i ovnen. Vi har en skål klar. Vi skal lige have blandet det hele sammen, så vi kan give det noget olie og noget salt. Gulerødderne skærer vi lige til. Vores gulerødder, dem får vi skåret i nogle grove chunks. Det er som man har lyst til. Jeg kan godt lide, at de er lidt store. Det gør, når vi bager dem, så holder de både på formen. De bliver ikke overtilberedt for hurtigt, så vi er sikre på, at der stadigvæk er en lille smule bid i, når vi er færdige med at bage dem i ovnen. 2 stykker gulerødder. Broccolien. Vi hiver den ud af nogle buketter. De buketter, dem skærer vi lidt mindre størrelser, så det nogenlunde matcher størrelsen på gulerødden. Sådan der. Nemt. Vi har et løg. Det skal vi også have pillet. Det skal ind og bage i ovnen også. Så det er egentlig ikke sådan lidt, vi skal stå og snitte alt for meget i. Så jeg skærer det bare i 8. dele. Kommer op sammen med de andre grøntsager. Peberfrugt. En af mine yndlings grøntsager. Af med toppen. Slejer sådan lige rundt en gang her. Så kan man lige tage den, åbne den op, så er der ikke nødvendigvis kerner ud over det hele. Lige få poppet den ud. Bum. Slap vi for at skulle stå og bakse med det. Finder lidt olivenolie frem. Giver det et lille squeeze. Lidt salt. Hvis man har lyst. Lidt peber. Bland det godt sammen med hænderne. Vi skal sørge for, at der er både olie og salt og peber over det hele. Det skal ind og bage i ovnen. Olien hjælper med at holde på varmen, når det først rammer de her elementer, der er, så de bliver sprødstegte så vidt muligt. Vores kyllingoverlår, de er jo egentlig kommet hjem, klar med skind, uden ben. Man kan også sagtens tage dem med ben i. Det er op til en helt selv, eller hvad man nu engang lige kan få fat i. Ligger her i vores bøtte. Vi drysser med en lille smule salt. Vi finder endnu en gang vores olivenolie frem. Lille smule på. Bare lige for at give den noget overflade. Og så kan vi faktisk lægge den her over på den samme plade. Kan de få lov at lægge lidt for sig selv i den ene ende. Og stege løs. Spred dem godt ud, så vi får, i hvert fald hvis der er skind på, er det vigtigt. Så vi får skindet åbnet op. Så vi forhåbentlig får noget lækker crispy skind på de her kyllingoverlår. Det skal i ovnen og bage. Jeg har sat ovnen på min ovn derhjemme, har jeg sat på 200 grader med varm luft. Så går det hurtigt. Det er vigtigt, at grøntsagerne de bliver en lille smule svedende eller branket, sådan lidt sorte i kanten. Giver sådan en god smag til den ret, vi skal have her. Og det hjælper også med, at kyllingen måske når at blive færdig på samme tid. Men lad os nu se. Jeg starter ud med at give grøntsagerne et kvarter. Mens vi venter på vores grøntsager og vores kylling i ovnen, så har vi stadigvæk lidt, vi skal gøre. Vi skal have hakket vores persille. Jeg har taget sådan en god frisk dusk her. Man kan også tage noget tørret persille, hvis man er mere til det. Jeg synes nu bare friske krydderurter. Det skulle bare lækrest altså. Færdig snittet. Op i en bøtte. Vi har vores salatost her. Skal vi lige have drænet væsken fra. Salatosten skal vi have op i vores persille, som vi bagefter blander med vores grøntsager. Den smuldrer heldigvis ret nemt, men ellers så skal vi bare lige have smuldret det ned i. Bum. Klart, når grøntsagerne er færdige. Jamen, grøntsager og kylling, det matcher heldigvis med tiden. Så det vil sige, at det har samlet fået 20 minutter i ovnen. Grøntsagerne er godt stegte, de er en lille smule svedende i kanten. Vores brød fik lige lov til at komme ind, få lidt god varme.
Det vil sige, det er alt sammen klar. Det vi gør nu, det er, at vi tager primært vores grøntsager. Dup. Kyllingen, som I kan se her. Dejlig. Let sprød på skindet. Stadig flot og juicy. Vi tager alle vores grøntsager. Kommer ned i en skål her. Når vores grøntsager op i en skål, tager vi vores persille og salatost blanding. Kommer ned over. Så vi får sådan en lun grøntsagssalat her med lækker salatost, persille med lidt god smag. Sørg lige for at smage på det. Vi havde det både givet det salt og peber, inden vi kom det i ovnen, men så er det klar. Rigtig nem ret. Den skal faktisk bare anrettes. Kyllingen på tallerkenen. Alle vores grøntsager. Ned med dem her. Jeg har lavet en ekstra stor portion. Vi er nogle stykker, der skal spise det, så vi kan få lov til at smage det alle sammen. Vores fladbrød. Velkommen.